Vi skal rulle pizzadej ud. Det vigtige ved pizzadej, det er egentlig, at når man har lavet dejen, og at man ligesom måler af og laver bollerne, så de kan ligge og hvile sådan her. Fordi det der med at ælte en pizzadej lige før man skal rulle den ud, det er en rigtig dårlig idé. Jeg kan prøve at vise det her. Prøv at se, den her har jo ligget og hvile, så den er super smidig og klar til sådan at blive rullet ud. Den trækker sig ikke sammen. Nu tager jeg så en anden en og lige ælter. Bare lige lidt. Og man kan have sådan lidt lyst til at ælte den hele tiden, for man har jo fået at vide, at det står til opskriften. Ælt pizzadejen godt og så videre, så videre, så den bliver stærk. Så man kommer sådan lidt til at ælte den lige før man skal rulle ud. Og den her, kan I se, hvor meget den trækker sig sammen? Den er jo vildt svær at få til at blive til en flad pizza. Jeg kan godt rulle den ud, men det kommer til at kræve meget arbejde. Så aldrig noget med at ælte den lige før, at du skal rulle ud. Lad den ligge og hvile. Den her den er god igen om en halv times tid. Lad den ligge og hvile som boller, så de er til at arbejde med. Ikke? Tager lige en helt frisk. Og mel på bordet. Og bare brug rigeligt mel. Vi kan altid børste af igen. Og det er bare så surt, at ens pizza, som man har stået og rullet ud og givet fyld på alt muligt, sidder fast på bordet, fordi det ikke er nok med nedenunder. Det er altså bare ikke fedt. Sådan der. Nu har den fået godt med mel på begge sider. Giver lige lidt mel på min rullepind. Og så her i midten, og så er det fra midten og frem. Og fra midten og ind mod dig selv. Ikke noget med at stå her midt på, for den var mega tynd der og mega tyk herude. Så har jeg gjort det en gang. Så vender den lige om. Gør den samme igen. Vender den en gang mere. Prøv at se, hvor nemt det går, fordi dejen er afslappet. Hvis jeg hele tiden vender, så plejer jeg at få en nogenlunde rund pizza. Og så kan jeg også mærke, om den hænger fast. Om der skal lidt mere mel ind under, eller hvad der skal. Sådan der. Nu tror jeg faktisk, den er klar. Og så er det nu, jeg lige tjekker. Hvis der er for meget mel på, så kan jeg lige tage min arm. Det er sådan rigtig pizzabæragtig. Så kan jeg altså lige tage lidt væk. Så der ikke er mega meget mel på. Og sådan her, ruller du en pizza ud.